Hej sammen og velkommen tilbage til endnu en ny video. I dag, der skal vi finde Aalborgs og måske verdens bedste fastelavnsbolle. Anne og jeg, vi skal ud og smage på en masse forskellige fastelavnsboller. Og nu bliver det spændende at se, om Aalborg kan levere den bedste fastelavnsbolle i hele Danmark. Og jeg er en kæmpe sukker for gammeldags fastelavnsboller. Hvem er dig? Jeg kan godt lide en halv fastelavnsbolle, men jeg er ikke til de gammeldags. Og så sidder jeg lige og tjekker mig i Aalborg, som er sådan en side, der giver god guide til, om der er nogle steder, vi bare skal. Så ja, I kan høre, vi skal prøve en masse forskellige fastelavnsboller i dag, og jeg glæder mig. For jeg er på kur, og i dag blev den ikke overholdt. Så lad os komme i gang, lad os få hentet nogle fastelavnsboller. Nikolaj sidder lige og siger, at han tror helt sikkert, at hans favorit bliver Vejgaard. Det er fordi, han elsker gammeldags. Jeg er næsten ikke i tvivl. Altså, gammeldags favorit 100%, og hvis den bare er helt smooth, så det. Nu er vi ved Vejgaard Bageri, så nu går vi ind og henter fire. De har fire forskellige. Nu, mine damer og herrer, nu er vi kommet til, i min optik, toppen af poppen, når det kommer til fastelavnsboller. Den gammeldags originalen. Vi kender den, I kender den, I elsker den. Skal vi ikke bare... Skal vi bare smage? Jo. Den første, det er en gammeldags fastelavnsbolle med vaniljecreme. 32% karamel. Karamel-mælkechokolade på toppen. En Callebaut Gold karamel-chokoladecreme. Og det var det, der skulle være noget belgisk chokolade. Ja. Og den her, det er så en standard gammel en, men med hindbær. Frisk hindbær indeni, så den er jo nok ikke noget for dig. Nej. Og så har vi den sidste klassikeren, som er med marcipan. Det er jo sådan, der en fastelavnsbolle skal se ud, yeah, i min optik. Ja, enig. 100%. Der skal være alt det gule snas der. Smag på. Rigtig god. Hvad giver du den? Den giver jeg helt sikkert en 8 ud af 10. Den der giver jeg 7 ud af 10. Så tager vi den her. En standard, hvor der også er hindbær indeni. Det er ikke så meget mig i fastelavnsbolle, men den der er igen betydeligt bedre end de andre. Den får en 6. Så er det altså toppen af poppen, mine tror jeg. Damer og herrer. Det kan næsten ikke blive bedre end det der, tror jeg. Det her, det er jo hvad jeg har forventet hele dagen vil være den bedste fastelavnsbolle overhovedet. Der er ikke nogen som helst tvivl i min optik. Den her klassisk fra Vejgaardbæren, den kan ikke blive slået. Og hvis jeg ikke havde spist alle mulige andre kager inden, så kunne jeg sidde og spise 5 af dem. Den her får 9 ud af 10 i mit hoved. Jeg giver den en 7 ud af 10. Nu er Anne inde ved nummer 2 stop på fastelavnsruten. Denne gang er det behagelig smag kaffebar. Første stop, det var Vejgaard, og de havde desværre udsolgt på en, dem jeg havde glædet mig til. Det var en gammeldags fastelavnsbold med rumkugle i. Men sådan det, så smager vi deres andre. Det er også nogle topfavoritter. Så behagelig smag kaffebar nummer 2. Jeg kan sige allerede nu, jeg kan ikke smage på den der. Der er syltetøj, I kan se. Det kan jeg bare ikke klare. Og du behøver ikke tage så meget af den her. Der er syltetøj. Skat, jeg kan ikke smage det. Jeg smager ikke på det, det nægter jeg. Smager meget godt. Flødeskummen for meget. Og så smager det lidt af en hindbærsnitte. Prøv at se den næste her. Lige for at sige det med syltetøjen, så tror jeg, det er sådan en frygt, jeg har skabt mig også. Fordi jeg kan jo æde alting, så jeg tror egentlig i teorien godt, jeg ville kunne lide det, men så ikke. Jamen jeg er så træt af, at jeg giver dem så lave kvarter, for jeg regner med, at jeg skulle sidde og kaste med 7 og 8 og 9 og 10 og sådan noget. Det kommer du sikkert også til her. Men den her, 4 og 3. Croissanten får 4, og den anden får 3. Nu er vi kommet til tredje stop på turen, og Anne hun er på vej ind til Penny Lane for at hente nogle fastelavnsboller, så tredje stop. Så har vi den, I er nok allerflest af jer har stemt på. Det er den her fra Penny Lane. Hvad starter du med? Skal vi starte med den helt almindelige? Helt almindelige basic. Der er i hvert fald dark smag kardemomme allerede i brød. Så er det den med chokoladeknapper. Jeg kan snart ikke spise lidt mere fastelavnsbolle. Helt standard, den giver jeg. Jeg synes, den smager for meget i jul, så den giver 4. Den får en 6'er for mig faktisk, fordi det er godt med vaniljecreme i, men den har også det der, altså sådan, det kardemomme smag, det er sådan den rigtig god og godt brød, og sådan det er rigtig, sådan rigtig bagt. Jeg giver også den her en femmer, men der forsvinder lidt meget fastelavnsbolle over den, fordi der er alt det her chokolade indeni. Jeg siger 3, fordi jeg er ikke særlig vild med chokolade. Næste levende billede, skulle jeg til at sige. Hvad er det her? Den med borgmestermasse og kompot. Æble kompot. Prøv lige sådan TikTok'en også. Så er der sådan noget. Det kan jeg ikke blive. Det kan jeg ikke. Altså, jo, jeg kan godt spise det, men det der, det har ingenting med en fastelavnsbolle at gøre. Den er ikke så god. Den får 3. Ja, den får altså også faktisk en 2 af mig. Det var jeg ikke så vild med. Det er marcipan og nougat, det her. Det er spændende. Marcipan og nougat.
Masse, det smager godt. Jeg elsker marcipan. Det smager super fint, men det er ikke en fastlavnsbund. Jeg vil altid vælge den der. Hvis jeg skulle vælge en, så ville jeg vælge en helt almindelig med en. På fastlavnsboldskalaen, fordi jeg synes slet ikke, den minder om en fastlavnsbold, så giver jeg den 4. Nu er vi ved Otello-bæren, og jeg er måske en lille smule rocket lige nu. Det er fordi, der sidder sådan to gamle idioter herovre. Jeg ved ikke, om jeg kan fokusere. Og med det samme, Anne gik ud af bilen og gik hen mod, så kan man bare se, de fyrer sådan en joke. Åh, jeg går efter hende. Altså for helvede mand, du er 60 år gammel mand, tager dig sammen. Men det bliver spændende at se, om deres kære er det mindste god. Altså, ham der, han arbejder ikke der. Det er bare lige en eller anden spade, der sidder foran. Og så prøv lige at se den her. Det er en, hvad du kaldte det, en brunsviger lavkage. Det er jo fucked up. Og det er det, de kendt for. Jeg elsker brunsviger. Og det hedder brunsviger, ikke brunsviger. Ja, du skal da lige vende på mig. Det gør jeg også. Jeg sidder bare klar. Ej, det smager jo virkelig godt. Der er slet ikke det, der er andet. Brunsviger fra brunsviger. Nu har jeg helt glemt, hvad det hedder. Jo, Otello-bæret. Han er fast lavnsboller. Brunsviger faste lavnsbollen fra Otello-bæren i Aalborg. Den giver jeg 4 ud af 10. Min den for 7. Jeg synes virkelig, den er god. Jeg elsker brunsviger. Nu synes jeg, at vi skal smage den her. Standard. Den er faktisk bare en bolle. Ikke noget inde i. Rigtigt meget lidt creme. Det var, ej, du kan ikke vurdere det på sådan en lille bid. Altså betydeligt bedre end alt det andet, jo. Er det rigtigt? Ja. Det er bare fordi, den er ro og luftig. Bio. Og du tager meget seriøst, det her. Mm. Så er vi kommet til femte og sidste stop på den her rute. Det er Bread by Carp, tror jeg der. Og der skal man forudbestille for at være sikker, at de har udsolgt mange dage frem. Altså, når vi skrev til dem i går, håbet var på det bedste, de kunne få os klemt den. Det kunne de heldigvis godt. Nu er Anne på vej over hen nogen, og de er kendt for at skulle have den gammeldags, men i en total sådan moderne version. Det her, det kan næsten kun være den eneste rigtige fastlavnsbolletest. Men i hvert fald den her, I skal følge næste gang, I skal have en fastlavnsbolle i Aalborg. Siger kun sandheden, og kun sandheden. Og det har jo slet ikke noget at gøre med hver forskellig persons smagsløg, men sådan er det jo. Den her, den skulle bare være helt vanvittig. Ja. Man skal have et helt lige slice. Det ligner hot da. Den skuffer mig faktisk ja, også lidt. Ja, den skuffer mig også lidt. Skuffer mig faktisk lidt. Det er jo den, man ligesom skal skrives, nærmest skrives op til at på. Altså, den er jo god, det er den, men det igen, det handler jo om præferencer. Altså sådan. Det bliver meget flødeskum. Hvor de andre der føler at tit, den skal se sej ud, den skal se flot og fancy ud, men hvor det i virkeligheden bare er flødeskum, man spiser hele tiden. Kan du finde den her? Ja, den ser til gengæld vanvittigt ud. Det er en værdi, der vil noget, den her. Den er heller ikke super vild nu. De er flotte, og der er gjort meget ud af dem. Jeg giver dem begge 2-5. Det minder ikke så meget om fastlavnsbold, men fordi der er fandme gjort meget ud af det. Det er ordentligt håndværk, det der. Og det smager også godt, men det smager bare ikke som i min smag, en fastlavnsbolle skal smage. Ja. Så jeg giver dem begge 2-5. Jeg giver den her, den vil jeg give en 5'er. Jeg ved godt, Nikolaj han sagde, at det var femte og sidste stop, men det er løgn. Fordi lige om lidt, der er vi altså ved lavkagehuset. Og ja, vi skal også huske på, at jeg er jo en gammeldags fastlavnsbolledreng. Altså, du ved, jeg er ikke til det der flødeskum og alt det der snask. Jeg skal bare have en klassiker. Her har vi den gammeldags. Stenhård. Ikke en god start. Den ser lidt tør ud. Der er chokoladestykker, det kan Nicolaj ikke lide. Jeg ved, at jeg kan se det. Og det er den her, vi har lavest forventninger til. Ja. For den har vi smagt før. Men jeg kan godt følge dig i det der med de chokoladestykker. Ja. Den bliver lidt for kedelig. Ligesom. Jeg giver den sgu 5 ud af 10. Jeg giver den, i forhold til at jeg elsker en gammeldags fastlavnsbolle, så må jeg sgu være, er det at sige, 3. Jeg får 3. Så kommer vi til det, jeg ikke er så god til. Det her, det var saltkaramel og mokka. Altså, den ser pæn ud. Ja. Jeg kan lige se, hvordan den ser ud. Sandhjernes time. Skål. Den kan jeg godt lide. Med kaffe? Ja, det var smukke. Hvad tænker du? Der kunne godt være mere saltkaramel og mindre kaffe. Den får også en 5'er. Jeg er jo ikke den store med alt det her flødeskum, alt det snastegning. Og en 3'er. Det er sgu ikke så meget mig. Det er fandme ikke. Jeg vil ikke kunne spise sådan helt en der selv. Tro det eller hvad, det kan godt være, at jeg er en stor gut, men altså, så ender, det vil jeg kunne spise, den slår mig fuldstændig ud. Vi har fundet vinderne. Vi har fundet vinderne. Vejgaard Bæren i Aalborg laver måske Aalborgs, måske Danmarks bedste fastelavnsboller. Vi synes, det er Aalborgs bedste. Det er jo selvfølgelig, det kan være, der er nogen, der er mest i det her med syltetøj. Der er jo så mange forskellige præferencer. Men den, vi synes er de bedste, det er de her fra Vejgaard Bæren. Det er det. Og så ved vi jo ikke, om det er den med romkugle. Den har vi jo ikke smagt. Men jeg er faktisk rimelig sikker på, at hvis der er nogen, der sidder derude og godt kan lide en gammel dags
fastlavnsbolle, så vil jeg aldrig nogen som bliver skuffet over den her. Så tak fordi I så med i den her video. Nu vil jeg til at spise resten.